Nu er vi tilbage, og vi spiller lidt Doge Armor Wash igen. Og vi tager dem op i Lemda, håber jeg på i denne runde her. Kommer vi op i. Håber jeg på, at vi kommer op i Lemda. Joyce and Dot for mine. En lige min top 10 bedste runde. Seriøs. Der er den 1P. I safe house. I safe house. Nå, safe house i den. Men vi tager alle dage lot af. Ej. Wow, seriøst.
Seriös. Und dann finden wir dann bald. Ja, weil dann sieht das, weil ich hasse es mal. Ich seh's. Hi, hi.